Hej, jeg hedder Michelle, og jeg er 21 år gammel. Jeg kan godt lide chokolade. Forkert skilt. Vi har ikke noget chokoladeskilt. Jeg kan godt lide chokolade. For at vise min evne til at formulere mig omkring ting, har min assistent valgt et helt tilfældigt objekt. Knappenåle. Rund i den ene ende, spids i den anden ende. Findes i rigtig mange forskellige farver, nuancer. Smager formentlig ikke særlig godt. Og nu vil jeg gerne præsentere Melissa. Udover at være min assistent, er hun sminkør, kameramand og pigen med idéerne. Jeg synes virkelig, at I burde ansætte hende, fordi jeg tror, hun har det er præcis det, I søger. Altså, hun har det, alle søger. Hun er perfekt på så mange måder. Altså, alle er selvfølgelig ikke okay. Ved du hvad, det her det bliver for langt. Hun er dejlig, hun er skøn, og jeg kommer med masser af input, så vi kan lave de bedste videoer nogensinde.